Hej, så er der grønne tips fra Auto Havecenter igen. Vi vil i dag fokusere på kalk og græs på græsplænen. Det er meget vigtigt, at græsplænen den får noget kalk. For det første er kalk meget, der i den her for eksempel er der meget magnesium i, og det er utrolig vigtigt. Det er sådan en slags byggesten for alt levende, at man får noget magnesium. Det er det også med os mennesker, at vi får det. Men det er der altså temmelig meget af i den her. Der er jo faktisk 10% magnesium i forhold til den med, hvor der er, man strøger ud herhen, hvor der er sådan lidt mere granuleret. Der er lidt mere magnesium i her. Det er derfor, den her er faktisk ikke billigere, men den er faktisk meget bedre. Og jeg vil i hvert fald våge den påstand, at faktisk i en hvilken som helst have skulle man bruge 3 sæk kalk. Og meget af det kan man sprede på sin græsplæne, og resten det spreder man på hele sin have. Urter og planter og buske og det hele har godt af kalk, og det der er fordel ved kalk, det er, at selvom der ryger lidt op i træerne eller et eller andet, så er der ikke noget, der tager skade tværtimod af kalken. Så det, i dag der er det jo utrolig vigtigt, at man gør meget for, at ikke vi skal have for meget mos, og det er jo altså forebyggende for mos. Men efterhånden er det jo blevet sådan, at der er meget mos i alle græsplæner. Og derfor er man selvfølgelig nødt til at prøve på at få slået lidt af det ihjel. Det er svært at fjerne fuldstændig, men man kan da gøre et forsøg at tage noget af det væk. Og det gør man altså ved at bruge hjernevisreol. Hjernevisreol er heller ikke et giftigt stof. Det er faktisk, fordi man får det på fingrene, det gør ikke spor, man kan faktisk sutte på det. Det er kun en fordel næsten. Og så kan man enten drøse det ud, eller man kan vande det ud. Så har vi så også i år fået et nyt middel, som måske er temmelig miljøvenligt. Det vil jeg gerne vise her. Det er sådan et organisk stof, som er moshæmmende. Og så er der gødning i det her også. Og det synes jeg i hvert fald, I kan godt se, der står der planegødning og mosfjerner. Det er, hvis man er meget til det der med miljøet, så synes jeg, man skal gå over på det. Og det er sådan set det, der er muligheder for, at man så bagefter, når man har gjort det, så skal man give sin græsplæne eller hele haven, man skal give det noget gødning. Og det er altså her i foråret, at det drejer sig om at få givet noget gødning. Og der skal græsplænen, altså jeg ved godt, mange er meget modstandere af at give græsplænen gødning, men man skal bare sørge for at give den det rigtige gødning. Det rigtige gødning er i princippet det, der hedder, det er vigtigt, at det forreste tal er lavt, 12, 5, 15. 12 står for kvælstof, 5 for fosfor, 15 for kali. Det forreste tal der skal altid være det laveste. Husk det. Altid godt med gødning. Det skal bare være det rigtige. Jamen det var faktisk grønne tips for i dag. Vi kommer igen en anden dag. Tak for det. Hej hej.